DNP har blandt mange ting arrangeret en skridttællerkonkurrence blandt de ansatte. Og en vigtig årsag til, at virksomheden tog det skridt, og mange flere ind på sundhedens vej, er Jane Møller. Hun har været med til at tage initiativ til virksomhedens sundhedsprojekt, som blandt andet også handler om at holde månedlige sundhedscaféer med fysisk aktivitet. Og hun har personligt trænet en kollega op til at deltage i DHL-stafetten. Hun har arrangeret motivationsdag og har desuden motiveret sine omgivelser til at slukke og kvitte smøgerne. Hendes eget engagement derimod kan man ikke slukke. Deloitte har øget professionalismen i deres løbetræning, og det kan de takke Mette Thor for, som blandt andet har etableret en medarbejderløbeklub med professionel løbetræner. Det var også Mette, der med hjælp fra kolleger fik mobiliseret hele 90 hold af løbende medarbejdere, som repræsenterede virksomheden ved DHL-stafetten. Hun er altid parat, når der er ønsker om at starte nye aktiviteter og sportsaktiviteter op. For Mette kan ikke bare løbe, hun kan også løbe i gang. Når Nordea Liv og Pension har en medarbejder, der forstår at holde bolden i spil. Bordtennis på gangene er bare et af mange elementer i virksomhedens sundhedsprogram, som Nina Frimod Møller er initiativtager til og drivkraft bag. For Nina er der ikke tale om et projekt, men en løbende forandring af virksomhedens kultur. Og der bliver løbet, tabt kilo, løftet vægte, tilbudt personlige sundhedstjek og meget mere. Et centralt element er virksomhedens egne sundhedsambassadører. Dem er der 29 af, men der er kun én Nina.